Din kogekunst forvandles fra enkel til sofistikeret. Med den originale 4,8 liter KitchenAid Artisan køkkenmaskine. Utrolig alsidig og smukt designet. Køkkenets arbejdshest bliver din trofaste køkkenmedhjælp, som altid hjælper dig med at frembringe fantastisk kogekunst hver gang. Dejkrogen gør det kedelige, når du bærer brød, så du kan nyde hjemmebagt brød og pizzaer hver dag. Og det flade piskeris håndterer stivpiskning og sarte dejblandinger. Pisk nemt lette og luftige blandinger med piskeriset. Når du bruger udvalget af valgfrit tilbehør, bliver selv gourmetopgaver nemme. Fra hakning af kød til hjemmelavede pølser. Vælg ekstra friskhed med frugt- og grøntpressen, som frembringer perfekt puré og juice til brug i madlavning, med skræl, stilke og kerner taget fra. Gør tilberedning af mad super nemt med det store udvalg af rive- og snittejern med høj præcision, så du får smukke, nøjagtige resultater og sparer tid hver gang til at hakke, snitte, rive og intet spilleri. Med ekstra tilbehør, som f.eks. vores udvalg af skåle eller ismaskinen, kan du virkelig udvide dine madlavningsevner og frembringe særlige retter til festligholdelser ved blot at skifte tilbehør. Kornmøllen og pastasættene kan gøre enhver husbehovskok til en gourmetkok. Med alt, hvad du har brug for til at fremtrylle retter i restaurantklasse hjemme i dit køkken. Lav autentisk italiensk pasta, fra lasagneplader til lang pasta, med smuk præcision. Du skal bare bruge din fantasi og kreativitet. Pastasættene er meget præcise og sofistikerede, men alligevel nemme at bruge. Du vil kunne frembringe den ene efter den anden ret, alle lækre og imponerende. Førsteklasses ydelse, enestående resultater, legendarisk kvalitet fra KitchenAid.